Ja, hej Sofie. Det er en rigtig god analyse og fortolkning, du har skrevet. Jeg kan se, at du har gjort god brug af de ting, vi havde om i skolen, så det er jo rigtig dejligt. Nu ser jeg lige først på kompositionen. Det er et bravende god indledning, du har skrevet. Den kunne næsten ikke gøres bedre. Du har nemlig lavet sådan en opsummering af hovedpointerne og præsenteret teksten samtidig. Og så gør du også det gode, at du kobler din slutning til din indledning. Så har du lavet mellemoverskrifter i din analysedel, og de er i og for sig meget forståelige. Men hvis du nu ser placeringen af de enkelte afsnit, og ser et afsnit som det her med miljø, det er sådan underligt blegt, det fører ikke rigtig fremad. Så det er sådan lidt som du kunne sætte sådan op i starten, og det er, at det virker nærmest lidt indledende. Ikke lige efter komposition, det vil jeg sige. Det er jo sådan, at man kan vælge enten at gennemgå alle analyseelementer for sig, og så samle dem i en stor fortolkning, eller man kan komme med delkonklusioner. Og du vælger at komme med delkonklusioner, men det gør du så ikke alle steder. Og det er lidt ærgerligt, fordi at, jeg kan jo læse, at du forstår, hvad det er, der skal siges. Hvis jeg ser for eksempel her, med hvordan du fortæller det komponeret, det snæver sig ind. Nu er det ikke til hans følelser, det er måske mere til hans bolig, så du tager det geografisk, ligesom også det her. Fordi du siger, at han føler sig befriet, så han føler jo også i det indledende afsnit. Og så ser jeg, at det indsnævres til et mere snævert rum, så man opfatter sig også som mørkt og ikke luftigt. Så når det er, at du så kommer til den her afsnit om sproget, så kunne du koble det til det, du lige har sagt. Så du siger, at der er den her panoramaet, det her, man ser det store, det luftige, afspejles også i sproget, mens den sidste del med det parataktiske er netop kort og trist og lidt tungt. Så får du kombineret dine iagttagelser. Det samme mangel på kombination har vi her, hvor du fortæller om de her lydord, der beskriver følelser, hvor du har deres vinen og den her litani. Der er jo også nogle lyde, når han kommer hjem, og jeg kan se, at du lægger mærke til, at han opfatter dem anderledes, men tag nu ind og skriv det, at også i den måde, han hører tingene på, at der er forskel på at være ude og at være hjemme. Og det her, hvis vi nu siger plum, hvor var det, jeg tænkte? Jeg tænkte, at hvis det er, at man så til allersidst her kombinerer rigtig mange af de her ting, du har sagt, så sætter det ind her og siger, at alt i alt, så har vi altså at gøre med en hovedperson som, og så tager du dine konklusioner fra de enkelte ting. Og godt nok vil du føle, at du gentager dig selv, fordi du har kommet med den her meget klart formulerede, skarpe indledning. Men til at gøre det, det vil løfte din stil. Også rent teknisk er det jo rigtig klogt altid at sige, at hvad er det, jeg vil sige, og så sige det, man vil sige, og bagefter sige, hvad det er, man har sagt. Det gælder jo også i rapporter og i anden form for formidling. Men godt gået.